Og action. Åh, der er ikke meget action her. Skal lige have lukket min jakke. Det er reporter John Olsen, Marco TV, som har mine grimme briller på. Men jeg har simpelthen fået lidt flere drone ting. Åh, det er de her briller, jeg bruger her. Klokken er ved at være 4:30, så der er mørkt. Så jeg vil uploade en video på engelsk. Så vil jeg lige, jeg kan bedst lige at tale dansk selvfølgelig, men så er der ikke nogen, der forstår, hvad jeg siger. Temperaturen er lige under frysepunktet. Og ja, men der er simpelthen kommet en kasse med nogle batterier og nogle to breve fra Kina, eller tre. Jeg har lige siddet og åbnet dem. Men jeg har simpelthen bestilt to ekstra batterier til den drone fra Kina. Og jeg har bestilt. Det her er jo dyrt, koster næsten 300 kroner med fragt. Det er sådan et superbatteri til drone. Der er afladet strøm meget hurtigt. Der er guldbelagt XT60. Og den har en meget høj discharge rate. Den er på 65-120. Minimum 65. Og der er guldbelagt kabler og imod. Det er det dyreste batteri, man kan få. Det man bruger til drone race. Competition Grade Lithium Technology. Og så har jeg købt, den er på 2200 mAh. Og så har jeg købt de her på 3000. Men der har en discharge rate, der er 6 gange lavere på 10C. Men selvom det holder mere strøm, men fordi det har så lav afladningshastighed 10C, så er det faktisk lettere end det her. Jeg kan prøve at veje det. Se hvad det siger. Det her racerbatteri vejer 195,8. Og vejer faktisk 193. Så det er 3-4 gram lettere. Og det er 800 milliampere større. Det er, jeg ved ikke, det er 30% større, 40% mere strøm. Og vi har jo simpelthen prøvet på dronen her, og hvordan den flyver, og selvom den har så lav discharge rate, afladningshastighed, så vil jeg teste på den drone, der kommer, og man muligvis, det er selvfølgelig ikke, når skal man flyve race, men jeg skal jo ikke flyve drone-race. Men jeg stiller lige, jeg tager lige det her camcorder på her. Og jeg har taget meget på i vægt, så jeg puster og stønder. Og jeg har taget over 5 kilo på her. Bare over julen. Så det er noget møg. Men jeg vil lige lukke min XX large snakjakke her. Ja, det gør jeg, så jeg ikke ser super fed ud. Så. Men det jeg var ved at... Det står også skævt. Det jeg var ved at fortælle, det var, at jeg har et i 4000. Det samme mærke, men man bruger mest det her til dronefly, fordi der er sådan en lav discharge rate, der betyder ikke noget. Og man kan faktisk også bruge helt ned til 5C, har jeg læst. Så de her, de er rigtig fine til fly. Sådan som de her, men jeg kan selvfølgelig ikke sidde under sådan lige lidt her. Og det er det mindste, man kan få på 3000 og så 4000. Og så kan man få 5
op til 10.000, 12.000. Men jeg har det største til 4.000. Og det ved jeg ikke, jeg tror ikke, det er drone, jeg kan flyve. Den lille drone kan nok ikke flyve med det her. Men jeg har det her også. 4.000. Det er faktisk det eneste batteri, jeg har, så lidt rigtigt. Og så har jeg et på 3.000. Faktisk, der er lige meget strøm på de to her. 3.000 og 3.000. Og jeg ved, hvor meget det var. Det var 256. Det var næsten til at veje lige meget strøm på, og det er 60 gram tungere. Så er klar, så bruger man det her batteri her. Og de her to vejer lige meget, de to her. Selvom der er 30% mere strøm på, så er klar, så bruger man de her. Men må vi lige se på. Men jeg var ved at sætte beskytter på. Jeg skal lige, hvor jeg har sådan en mikrobord her. Ja, men det er sådan nogle parallel, når man der er tre celler i hver. Og det er, når man balancecharger. Men så man ikke flår, så kan man sætte sådan et beskytter på her. Men jeg har fået vendt det forkert på den ene her. Så jeg vil simpelthen lige sætte den rigtigt på. Og jeg må have en at kigge. Kontakten skal sidde den her vej op med kontakten skal være op. Og så skal der stå 3S, så det vil jeg lige sætte på. Så det må være nogenlunde sådan her. Men det er lykkedes mig at sætte forkert på den anden, så det skal jeg lige rette. Den er ikke lige sådan til at åbne. Men den her skulle sidde. Og så skal jeg sætte den her, jeg skal sidde omvendt. Så jeg skal åbne op her lige med saks, men hvis det er eksploderer op i hovedet på mig, så mister jeg synet. Så man skal passe på alt med metal, der er metal på stikket her. Og så man kan faktisk kortslutte det ved at ramme med en saks, så man skal lige tænke lidt om, hvad man laver der, sidder og laver. Og nu skal jeg selvfølgelig ikke gødelægge det her. Ja, men jeg skulle altid så fumlefingre. Så jeg kan indtil jeg kan få det op. Jeg brugte vist en skruetrækker sidst. Ja, nu skal jeg selvfølgelig være en skruetrækker med flat hoved. Men det var jo ikke meningen, at det skulle være en 20 minutters video igen. Men mine videoer, de har det blive lidt lange der, jeg ved det godt. Det er sgu også så besværligt det hele. Så nu kan jeg ikke engang få den her på her. Men jeg brugte vist den her. Det er sådan en skruetrækker, jeg skal have. Der er sådan nogle modhager på, der lige skal åbnes. Sådan der. Og skal jeg lige prøve at vente den om her. Jeg ved ikke, om jeg skal. Det er ikke blevet skadet, men det er mit dyreste batteri. Ja, men det sidder vist okay nu. Og det her flade hoved bruger jeg ikke. Så det skal lige af igen til en stjerneskruetrækker. Jeg bruger på alle de mikrodroner, og så skal man låse igen her. Og så skal det på plads igen her. Men to gode batterier. Men nu mangler jeg dronen. Og så har jeg købt nogle, koster altså lige pludselig 20-30 kroner. Jeg kan ikke kunne lige huske, hvad jeg har givet for det, men jeg skal ind og bestille nogle flere. Men de er fra Kina i Hobbykagen. Og jeg skal ind og have bestilt nogle flere. Det er 5-tommers propeller.
og så har jeg købt efter nummer større i 6 tommer. De er lige lidt højere, så jeg lige skal finde ud af, hvad der kan sidde på den. Men jeg skal have så store propeller på som muligt. Og fordi jeg er interesseret i lang flyvetid. Men der er fået for et par hundrede, jeg ved ikke hvad der er, 200 kroner ekstra propeller. Det koster altså 3 gange så meget, som man skulle købe dem i Danmark et eller andet sted, så koster de altså lige pludselig 50 kroner per par, i stedet for 15 kroner. Så. Og jeg har fået til denne her, JJRC H12. Der er kommet et ekstra batteri og 2 reservemotorer. Så jeg skal lige have smidt den ned i en lille pose. Og der er jo en label på. Den hedder JJRC H12. Så laver jeg sådan nogle små label her. Det skal være så besværligt, at vi har så mange reservedele, så jeg bliver simpelthen nødt til at skrive det på posen. Eller kan jeg simpelthen ikke ved, hvad det er for noget. Til sidst. Så skriver jeg både på etiketten hver pose. Men det er legetøjsbrugen, om du har skrevet det på etiketten her. Og så har jeg købt sådan nogle kraftige poser. Så ryger jeg der simpelthen også en label på det. Den hedder JJ. JJRC H12C. Eller om en par måneder kan jeg jo slet ikke huske det. Men nu er der 2 ekstra motor. Og det samme har jeg gjort på senderen. Står der også JJ-stro, eller jeg har også 15 forskellige senere. Ellers skal jeg simpelthen ikke huske. Jeg burde faktisk også sætte label på selve dronen. Hvad den hedder. Jeg tænker mig at sætte noget med mit telefonnummer på. Man kan lige gøre det på den der JJRC H12C. Så kan jeg simpelthen sætte label på under her. Det har jeg ikke gjort på nogle af de andre der, men det skulle burde faktisk gøre, fordi efter et par år, så kan jeg måske ikke huske, når jeg har 30 forskellige. Men nu står der både på dronen og på senderen. Og der er også kommet et ekstra batteri også. Det er også nu er det et batteri til den der. 850. Og jeg har faktisk også sat label på det her batteri. Og jeg har sat sådan en lille dims på her. Men skal jeg faktisk gøre det samme på den. Men det har jeg altså ikke gjort på alle batterierne. Men det er de batterier, der passer til dronen, sidder nogle gange bedst. Så simpelthen lige, at de ryger hurtigt af. Jeg vil simpelthen lige sætte det samme, som jeg har gjort på de andre der. Og vil jeg lige sætte lige et stykke tape på. Og stille nogle hiver i det. Og klipper det lige til her. Så, hvordan er det, når man sætter det i dronen, så har du det her lille tape her til at hive i. Så lægger man i stedet for at hive i kablet, som altid har gjort det en god idé, og så laver man lige sådan en lille håndtag. Og lige for presse det sammen her, og klipper lige til her. Sådan her. Og
lægger lige her, fordi jeg skal sandsynligvis ikke lige... jeg kan lade det op. Det er ikke ladet op helt endnu. Og så er der kommet et andet batteri også her. Jeg bruger de her 750 mAh. Jeg er købt fra Hobby King i USA. Jeg kan også få mere, men de er langt dyrere end de her billige. Det er 750 mAh. Og de her 820, sådan et koster, jeg kan ikke huske hvad jeg gav for det, er 20 kroner måske. Og sådan et koster måske 50 kroner med fragt. Og det passer fint her i. Og der er 10% mindre, mere strøm i, så det skal jeg lige have tjekket, hvordan den flyver. Og jeg kan lige prøve vægten her, jeg tror faktisk de vejer det samme. Nej, det vejer nok lidt mere. Jeg har også tape på en mulig vej 20 gram, 750, skyde på vej 23. Og det var sgu mærkeligt. Det var 4 gram mindre, og en del større. Men der er så også noget med at gøre, der er altså to kabler. Det her kabel vejer lidt over 1 gram. Og det var lidt mærkeligt, at det var så meget lettere. Men det var da kun godt. Det var da som stor aften, men det skal noget måske, fordi discharge raten er lavere. Ja, det er fordi det her har en meget høj afladningshastighed, hvis man skal flyve racerdroner, men så det er jo slet ikke det, jeg skal bruge til. Så det er simpelthen, det her er både 3-4 gram lettere. Men jeg vil lige putte et stykke tape på,